Har I set tegnefilmen Skønheden og Udyret? Ja, hold kæft, en lorte tegnefilm, hva'? Har I set den for nylig? Den giver jo ingen mening. Prøv, hele essensen med en tegnefilm er, skønheden skal se igennem, hvor grim udyret er, og så elsker ham det der indeni. Problemet er jo, Disney har tegnet det her udyr voldsomt lækker. Prøv lige at se den igen, han er sindssygt flot. Og der er jo kvinder, der sidder her og tænker, ja, jeg har da bollet mænd med mere hår. Her er min teori. Disney havde ikke behøvet at forvandle prinsen til et udyr. Han kunne sagtens have lignet sig selv. I stedet for skulle de bare give ham én defekt. For det tror jeg, kvinder har svært ved at se igennem med, hvis der er en pæn mand, men pludselig bare én ting, nej, helt forkert. Jeg tror for eksempel ikke, skønheden kunne have elsket ham, hvis han bare har for meget mundvand. Hvis han havde stået og sagt, Belle! Du kom til Belle! Jeg elsker dig, Belle! Se en indre skønhed! Jeg kan vise dig, at... Det er ikke den, okay.